Mit navn er Lennart Mortensen. Velkommen til 19-nyhederne. Temaet i aften er sammenhandel mellem Kina, USA og EU, hvilket er skabt på baggrund af en stigende globalisering. Denne globalisering har skabt en masse handelsorganisationer, såsom G20, WTO, IMF og Verdensbanken. Både USA, Kina og EU er medlem af henholdsvis G20, IMF, WTO og Verdensbanken. USA's import fra Kina ligger på 19,8%, hvilket altså vil sige, at det er næsten en femtedel, som kommer fra Kina. USA's samlede eksport ligger på 7,7% til Kina. Og hvor stor en del af Kinas eksport går så til USA? Den ligger på 16,7%. Hvor stor en del af USA's eksport går så til EU? Den ligger på 16,7%. EU's eksport til USA ligger på 16,4%. Hvor stor en del af USA's import kommer så fra EU? Det ligger på 17%. EU's import fra Kina ligger på 16,6%. I Kina producerer de primært højteknologisk maskineri, hvor at Kinas eksport ligger på 15,4% til EU. Hvor ligger Kinas import på 11,3% fra EU. Den union, som har den største eksport globalt set af EU, som har 15% af den globale eksport, altså en samlet eksport på verdensplan. Velkommen tilbage og velkommen til 21-nyhederne. Mit navn er Lennart Mortensen. I landenes sammenhandel gør de brug af forskellige handelsteorier for at kunne handle med hinanden. En af disse handelsteorier hedder Krugmans handelsteori. Den benytter Kina sig især af, som handler om stordriftsfordele. Dette ses især på Kinas eksportvarer, da de er ens både til EU og til USA. Det er altså kun enkelte varegrupper, som de sælger. Dette skyldes, at Kina umiddelbart ikke har nogen komparative fordele, og derved altså må benytte de stordriftsfordele, de nu kan få. Modsat Kina anvender EU og USA Ricardos handelsteori om komparative fordele. Dette betyder altså, at USA og EU har absolutte fordele, men specialiserer sig hovedsageligt inden for det område, som de altså er bedst til, og giver et andet land den produktion, som de er mindre gode til. Denne sammenhandel mellem disse lande står til grund for, at landene har specialiseret sig inden for et specielt område, og dermed har specialiseret sig i en bestemt produktion. Deres produktionsvarer, som de specialiserer sig i, skyldes altså et valg af en bestemt handel. Og som nævnt tidligere er Kina, USA og EU alle medlem af IMF, Verdensbanken, WTO og G20, som alle har til formål at sikre handel imellem landene ved f.eks. støtte til EU, til U-landene og ikke mindst mindskelse af handelshindringerne landene imellem. Derudover er EU et frihandelsområde, hvor at medlemslandene inden i unionen har fjernet told- og importbegrænsningerne indbyrdes landene imellem. Derudover bruger Kina, USA og EU forskellige protektionismer over for hinanden til at sikre den indlandske produktion. Dette betyder altså, at landene sagtens kan handle med hinanden, men der er visse handelshindringer. Et eksempel herpå er, at hvis et land fra EU ønsker at købe varer fra enten USA eller Kina, vil der komme et toldgebyr på for eksempelvis. En anden protektionisme kan være statsstøtte, som landet bruger for den indlandske produktion for at styrke og sænke priserne på varen inde i landet. Det er altså en protektionisme. En anden handelshindring kan være forskellige tekniske begrænsninger eller handelshindringer, såsom nikkelindhold i smykker. Dog kan landene
indbyrdes indgå aftaler i forhold til de tekniske handelshindringer. Et eksempel er f.eks., at USA har accepteret EU's økologiregler for det vegetabilske og animalske område som ligeværdige med de amerikanske økologiregler. Dermed kan EU altså frit eksportere økologivarer til USA. Her ses en tabel over import og eksport af varer imellem USA, EU og Kina. Protektionismen, som Kina, USA og EU benytter sig af, er en styrke for alle tre lande/unioner handelsmæssigt, da de dermed er beskyttet mod udenlandsk konkurrence via handelshindringer. Kina, USA og EU er alle tre medlem af G20, WTO, IMF og Verdensbanken, hvilket vil sige, at de går ind for de samme regler med hensyn til handel mellem landene. Dog benytter landene/unionerne sig af forskellige handelsteorier, hvilket kan medføre til svagheder i handelen mellem de tre lande/unioner. Dog benytter USA og EU sig af det samme handelsteori, Ricardos handelsteori om komparative fordele, og dermed har USA og EU flere absolutte fordele hver, hvilket er en handelsmæssig styrke for dem. Alle tre lande/unioner har specialiseret sig i forskellige varer og producerer hver især disse varer. Varerne er valgt ud fra deres forskellige handelsteorier, i det landene/unionerne hver især producerer de varer, de har specialiseret sig i. Medfører dette endnu et styrkeforhold mellem USA, Kina og EU. Kigger man på tallene fra analysen, er Kina meget afhængig af eksporten til USA, mens USA ligeledes er afhængig af importvarer for Kina, såsom elektronikmaskiner og møbler. Derudover er både USA og EU lige afhængige af at eksportere til hinanden. USA's import fra EU ligger ligeledes på 17%, og USA er derfor også relativt afhængig af EU's varer, f.eks. transportmidler, kemikalier og olie. Forholdet mellem EU og Kina er lige fordelt. EU importerer 16,6% af deres varer til Kina, herunder igen maskiner og elektronik. Kina importerer dog også 11,3% af deres varer fra EU, såsom motorkøretøjer og kemikalier, hvilket giver dem et lige styrkeforhold.